Nå, nu skal Mads og Karl på lejretur. Ja, mig og Karl, bedsteste brødre i hele verden. Ja, min skat. Nu må jeg rigtig hygge jer. Ja. Og så må vi hellere komme afsted. Styrk jer på en madpakke til dig. Vi får sat med det. Det er stemt lever. Vi får sat. Vil du tage det eneste, Karl? Det er bolsjer. Ja, jeg synes, han er lidt bedre af det. Det er også, der ligger sgu også nogle vitaminpiller. Men det er kun bolsjer. Så, nu er mig og Karl i bussen. Ej, se, nu vinker mine forældre farvel. Farvel, farvel, Karl. Farvel. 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 Skal du have en god tur? God tur. God tur. Farvel, Karl. Farvel. Jamen, farvel. Nu kører den! Så Karl, så er det som ud af bussen. Hej, Mads! Hej, Børgman! Du vil jo komme der og kende os færdig. Ja. Liv! Liv! Okay, hej. Kæft, den starten lever, han her. Dejlig lever. Kom her. Kom nu, Børg. Har du kæft, mand? Den dejlig lever. Nu finder jeg lige mit værelse. Ej, se, det er jo mit værelse. Hej, Børge. Hej. Nå, der står Karl. Ja. Nå. Okay. Karl, heldigvis sidst. Næsten alle sine bolser. Jeg kunne godt så smage. Ej, Karl, jeg må også smage godt. Må jeg ikke? Det står bare en Karl. Han er en god ven. Skal du måske ikke bolse det? Så Karl. Så Karl, nu er det nat. Jeg folder lige min sovepose herude. Okay, nu folder jeg lige min sovepose ud. Så, jeg skal lige folde den ud her. Så, jeg folder min sovepose herude. Okay. Endelig har jeg fået foldet min sovepose ud. Du glemte stangen til at slå de andre ned. Med sig. Og så hurtigt. Ej, far, helt ærligt. Godnat, Karl. Ej, jeg synes altså, min sovepose er lidt fugtig. Jeg skulle altså sådan på toilettet. Ej, far! Så, Karl, nu sidder vi ved lejrebålet. Men nu er spørgsmålet bare, hvor Børge bliver af. Hej, det er mere lever. Ej, tak for kaffe. Lever! Lækker lever. Vil du have noget? Karl, vil du have noget lever, hvis der er mere grænsvand? Nå, det var ærgerligt. Mere lever! Vil du have noget? Ej, tak. Nå. Så er du med, så er lækker lever. Mere. Der er Svend jo! Hej, Svend! Hej, Svend. Vil du have noget mere lever, hvis der er mere grænsvand? Nej tak, jeg har lige lyst. Sådan med mig. Nu bliver det fandme i stykker. Den lige tid. Nu er jeg med. Jeg skal nok slå mig på det, for jeg skal lige på tisse. Ej, det gider vi ikke se på. Fy for pokker, det er godt lækkert, det der Børge. Så siger det til vores lærer. Jeg smadrer.
Nej, kom, vi går i seng.